Vi vil gå ud og lave en forespørgsel om, hvad tilfældige mennesker synes om Balotelli. Jeg ved, han spiller i AC Milan, og han er nok lidt af tvivl. Han er meget kendt for at have en aggressiv opførsel på banen. Hvis han for eksempel har fået sådan et gult kort, så bliver han meget sur, og så er der tit, hvor hvor det bliver til et rødt kort, fordi han skændes så meget. Jeg ved, han er fodboldspiller, og han laver meget ballet ud for banen. Han er fodboldspiller for AC Milan, angriber. Jeg synes, han er lidt en nar. Han gør nogle dumme ting, som at gå på et stripklub og drikke sig virkelig fuld for en stor kamp. Jeg synes faktisk, han er ret cool. Hvorfor? Men nej, jeg synes faktisk, jeg kan faktisk ikke så godt lide ham. Hvorfor? Fordi at, jeg synes ikke, at det ligner noget, man diskuterer med dommeren. Han gør det meget godt på banen, men jeg synes, at han bruger for meget tid på at gøre sådan nogle Jeg kan godt lide ham. Jeg synes, han er sej nok, og så han er så kold og sådan noget. Så noget med kvindefængsel? Hvad for nogen? For eksempel, at han har fyret fyrværkeri inde på sit eget badeværelse. Nej. Ja, jo. Dartpilen. Men jeg kan ikke lige sige, hvad der skete. Jeg kan også huske, der hvor han smed trøjen. Og stod sådan. Ellers jeg kan ikke huske det. Måske hvordan det er at være stjerne, hvordan han sådan... Altså jeg går ud fra, når han går uden for en dør, så er der jo masser af fans i nærheden af ham. Det må jo være et eller andet sted være fedt, men også være lidt træls nogle gange, at han hele tiden er så... Altså hvert et skridt han tager, der bliver han jo mål. Hvorfor han opfører sig på den måde, når han godt ved, at han er et stort navn inden for sportsverdenen. Om vi skulle blive venner. Helt seriøst, så kan han give mig noget af sine penge. Jeg har hørt, at han giver penge til mine venner. Det er at være professionel fodboldspiller. Må jeg få en autograf? Jeg synes, han er rigtig, rigtig god ude på banen. Men jeg tror virkelig, han er et fjols. Det er den der vildskab, det der uberegnelige. Man ved aldrig, hvor man har ham henne, og han kan, i nogle kampe, der kan han falde fuldstændig igennem, og så andre kampe, der kan han bare være den bedste, og ingen kan holde ham, og han laver bare nogle fede og uventede ting, og lyser op. Så det er det fede ved ham. Hans måde at være på.